Hej Henrik. Nu er jeg klar til at rette din opgave, og vi starter her med din rapport karbonhydrater. Første opgave her omkring forbrænding af mættet og umættet karbonhydrat. Det er fint. Du kommer fint ind på formålet. Måske er jeg ikke helt tilfreds med, at du vil beregne forskellen på forbrænding og af mættet og umættet karbonhydrater. Der kommer ingen beregninger, og det havde jeg heller ikke forventet. Så hvis vi sletter den. Godt. Du har fint materialerne med. Det var også et simpelt forsøg, og din fremgangsmåde er ganske fin. Du får fint afstemt for den fuldstændige forbrænding, og argumenterer også fint for, at den er mættet, og det er derfor, den brænder med pæn flamme. Hexanen den er umættet og brænder derfor ikke så stabilt. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, jeg bad jer om i opgaven at skrive et reaktionsskema med en ufuldstændig forbrænding, hvor man får alkenen til at blive omdannet til sod, karbonmonoxid og vand på en gang. Du har splittet det op i tre, hvor du også har en carbondioxid. Det er fint. Alle sammen er korrekt afstemt. Og hvis du havde haft de tre, hvis du havde valgt de tre, jamen, så kunne du så bare have haft haft 2 carbon for eksempel som sod og 4 carbonoxid, og så var der så kommet 2, eller der blev forbrugt 2 iltmolekyler mere. Det er lige meget. Jeg kan se, at du kan afstemme. Og der er ingen, der ved præcis, hvad der foregik i laboratoriet den dag, hvad det angår, fordi der er forskellige muligheder. Jeg mangler lidt, at du beskriver, at du viser forskellen på de to stoffers struktur ved hjælp af stregformer. Det kommer du ikke rigtig til, det har du simpelthen sprunget over. Det får du lavet. Der er en stor forskel på, om det er mættet eller umættet karbonhydrater, ja. Du har fokus på det med sod, og det er fint. Så vi havde også lidt med, om det var let antændeligt eller svært antændeligt. Det kan godt være, at alkanerne brænder pænest uden sod. Pænest, det var ikke noget at sige. Nej. Brænder uden sod, brænder rent. Men de er også lidt sværere at antænde. Der skal lidt mere til. Kan du huske, hvorfor der skulle mere til? Hvorfor var det nemmere at antænde en alkan end en alkan? Det spørgsmål lader jeg lige stå. Du overveje. Så kommer vi ned til additionsreaktionen. Og du får igen. Du har virkelig et ønske om at beregne her. Men du beregner ikke noget. Du laver, formålet at lave en additionsreaktion. Ja. Og kunne identificere en additionsreaktion, når du ser den i fremtiden. Det skal du også kunne. Og det kan du også nu. Materialer. Ja, vi bruger noget reagensglas og noget hex 1. Nu får du det 1-tal med, det er rigtig godt. Og noget bromvand. Brom, det reagerer med hexen, ja. Og sprænger dobbeltbindingen i hexen. Der er sådan set radikaler, både på dobbeltbindingen, og dobbeltbindingen den springer. Så bliver der faktisk dannet 2 radikaler på den, når dobbeltbindingen den er sprunget, så er der en alkan tilbage, altså hexan, med 2 radikaler på. Og lige der sætter brom sig. Og det skriver du sådan set også. Men bare husk, at der også er radikaler på hexenen, når dobbeltbindingen er sprunget. Ja, du har så lavet, en mellemregning, nu skal lige... Okay, ja.
Det er sådan set to dele. Det er en delreaktion, men det er fint nok. Jeg forstår den godt. Hvis du skulle have haft bruttoreaktionen, altså det der sker alt i alt, der kunne faktisk godt have været flere delreaktioner, inden vi når frem til det endelige resultat. Nogle gange kan der være måske 15 eller 20 delreaktioner, som vi slet ikke skriver op, fordi det ikke er noget, vi som sådan observerer, at det går så stærkt. Så tit og ofte så vil vi bare skrive bruttoreaktionen, altså at vores hexen og brun bliver til 1,2 dibrohexan. Og det har du også fint med navngivningen af det. Argumentet for, at du kan se, at der har fundet en additionsreaktion sted. Hvordan kan du se det? Du skriver meget, altså resultaten, det er meget på mikroskopisk niveau faktisk. Det makroskopiske har du fuldstændig glemt. Og det er ikke, det er bare sjældent, at det er den del, I glemmer. Man kunne se noget, der var noget med noget affarvning af det her brunvand, ikke? Og putter noget gult i, og det bliver helt klart. Så derfor kan du se, at reaktionen har fundet sted. En anden gang, hvis du skal tegne det på tavlen, så de der firkanter, du får sat på her, det skal altså helst være sådan nogle runde bøffer, men okay. Substitutionsreaktionen. Lave en substitutionsreaktion. Har I lavet den? Kan du så sige ned i konklusionen, hvis vi bare tager den lige allerførst. Okay, du har resultatbehandling, det har du egentlig også haft i hjertet, du har ikke en decideret konklusion, det er okay. Men det er svært, ja, du har lavet den. Men i fremtiden kan du så også identificere, og du ved, hvad der skal til at frembringe en substitutionsreaktion. Du har noget heptan, noget brunvand, noget fosstiksylnitrat. Du har det hele med der i listen af ting. Og ja, 3 ml af den ene og 3 ml af den anden, ryste, jagttage og belyse og jagttage og dekantere den organiske del væk og sølvnitrat til vandfasen og pH på vanddelen. Fint. Ja, igen sker der den der radikaldannelse af brun, og brun kan sætte sig fast på heptanen, og der er og der bliver dannet noget hydrogenbromid. Super. Du har fint styr på stregformler, og ja, måske har du ikke fået stregformlen med fra heptanen, men det tager du så som logisk, det er okay. Du har ikke fået navngivet den her, eller hvad? Jo, det har du. Et brom heptan. Hernede, fint. Kan der komme andre reaktionsprodukter end et brom heptan? Ja, det kan der. Og det skal du kunne forklare. Så kommentere, hvad hedder det? Du stemmer simpelthen for Google Docs. Det ser jeg faktisk først nu. Jeg fik ikke lige læst det sidste, før jeg læste det igennem, inden jeg gik i gang med det her. Det er super. Jeg er også glad for Google Docs. Men tilbage til øvelsen her, så har du en pH-måling. Den kommenterer du faktisk ikke. Du har også en sølvnitratprøve. Den kommenterer du heller ikke. Sagen er, at når du tilsætter, eller når du først måler pH, den her den hydrogenbromid, det er en syre, ligesom hydrogenklorid, det er saltsyre, ikke? Så er det bromsyre, kan man også godt kalde det, men hydrogenbromid, det er en syre i vand, og det skulle sådan set have været et AQ efter her.
Øh, så ved at måle pH på det vand, vi har i vores sprøjteflasker, og måle pH på det vand, vi så finder hernede, det giver os den viden, at pH det er altså sænket. Den her reaktion, der er sket en reaktion, og at pH er blevet sænket, altså der er blevet dannet en syre. Godt, så ved vi, der er dannet en syre. Der er blevet slået nogle hydrogener af, men er der blevet dannet hydrogenbromid, eller er der blevet dannet syre eller hydroner på anden vis, kan man principielt ikke vide, men vi kan få en indikation af det ved at putte sølvnitrat i. Sølvnitrat giver, eller sølvioner giver tungt opløseligt salt med bromioner, og der har du en indikation af, at når der kommer et bundfald med sølvnitratopløsningen, jamen så er det nok med de ting, vi har tilsat, og vi har ikke brugt brugsvand, vi har brugt demineraliseret vand, så må der næsten være dannet noget hydrogenbromid. Det er i virkeligheden kun indikationer på det, men det er stærke indicier, så vi tror på, at den her reaktion, den har fundet sted, og det har den også. Godt. Jeg synes, det ses tydeligt her, at der mangler flere ting. Her kunne jeg faktisk godt tænke mig, normalt sagde jeg måske, det er feedback, jeg er faktisk glad for, at du laver den her feedback. Men når du siger, at det ses tydeligt, at der mangler flere ting, så må du gerne nævne det, du ved, der mangler. Så jeg ligesom kan sige, okay, jamen, så ved du godt de ting, jeg har sagt til dig, at det er noget, som du skulle have haft måske lidt mere hjælp til, eller et eller andet. Men igen, jeg mener faktisk, at I gerne må bruge Lectio til at stille mig spørgsmål. I må gerne bruge Lectio til at få svar på spørgsmål, og gerne sende til hele klassen, eller til hele holdet, sådan så andre eventuelt også kan svare, hvis nogen ser det før mig. Ja. Google Docs, der lovede jeg faktisk, at det var kun noget, jeg brugte i 1. G. Og det har noget at gøre med, at her i 2. G, der skulle der være med nogle karakterer, nogle årskarakterer, som måske betyder lidt mere. Der var nogen, der var lidt utrygge over for at lade mig kigge over skuldrene, føle sig overvåget. Det er både godt og skidt at være overvåget. Men I skal selvfølgelig ikke føle ubehag ved at være overvåget. Og derfor tror jeg afstår for at bruge Google Docs i 2. G. Men gør det med min nye 1. G også fra start af. Men brug Lectio. Stil spørgsmål, og lav eventuelt et Google Doc, der er åben for alle, ikke? Og så sig, ved du hvad, jeg har et spørgsmål, prøv at se, hvad jeg har lavet. Så er det okay. Men jeg vil ikke gå ind over jer på samme måde, hvor I skal aflevere i Google Docs, og jeg vil heller ikke sidde og holde øje med, om der nu er kommet noget nyt i en af jeres Google Docs dokumenter. Men du må gerne stille spørgsmål, og du må gerne have et åbent dokument et sted, som jeg med et link kan klikke mig ind på. Det vil være fint. Det er okay. Udmærket opgave.